Angrebet af en gruppe terrorister. Mange blev dræbt, andre flygtede, blandt andet ved at fire sig ud af vinduerne i sammenbundne laner. God aften. En gruppe terrorister angreb altså i aftes og natten igennem et af de førende hoteller i Kabul i Afghanistan. 19 mennesker blev dræbt under angrebet, heriblandt 14 udlændinge, ligesom de formodede 5-6 terrorister meldes dræbt af myndighederne. Hotel Intercontinental benyttes ofte af udlændinge og er et af de bedst bevogtede hoteller i Kabul. I dag tog terrorbevægelsen Taliban skylden for angrebet. De 5, muligvis 6 terrorister bar selvmordsveste og var svært bevæbnet, da de kom ind, formentlig gennem hotellets køkken i aftes, og begyndte at skyde på udlændinge og dem, de mente var afghanske embedsmænd. Kabuls Intercontinental Hotel blev også angrebet i juni 2011, hvor 9 terrorister fra Taliban dræbte 12, inden de selv blev dræbt. I løbet af natten til i dag kæmpede sikkerhedsstyrkerne sig gennem hotellet for at få uskadeliggjort terroristerne og befri over 150 ansatte og gæster, blandt andre over 40 udlændinge. Det lykkedes nogle af gæsterne selv at flygte, blandt andet ved at knytte sengetøj sammen og fire sig ned fra 5. til 4. sal og komme i sikkerhed, mens brandfolk, beskyttet af specialstyrker, slukkede brandene på luksushotellet, der er svært bevogtet. Efter 13 timers kampe lykkedes det at dræbe terroristerne, men mange mistede altså livet. Og så har vi fået vores Asien-korrespondent Philip Kokar med. Philip, det her det er jo langt fra det første terrorangreb i Kabul den seneste tid. Hvordan er situationen i den afghanske hovedstad? Den er dårlig. Vi har i det seneste år set en lang række meget voldsomme og bestialske angreb. Og det specielle ved gårsdagens angreb, det var altså, at man primært gik efter udlændinge. Dem er der ikke mange tilbage af i den afghanske hovedstad. Og dem forsøger Taliban også at skræmme ud af byen. Og så giver det også opmærksomhed i en grad, som de ikke får ved de ellers meget store angreb, der har været i byen på det seneste år. Det usædvanlige, det er altså også, at det her angreb, det fandt sted på et hotel, der er blevet angrebet for 8 år siden. Jeg selv besøgte det på toppen af en bakke, der er flere lag af sikkerhed. Det her, det burde ikke kunne ske. Philip, hvis man kigger på Afghanistan sådan overordnet set, har landet så i dag overhovedet en fungerende regering? Er det overhovedet et sammenhængende land? Regeringen kontrollerer de store byer her iblandt hovedstaden de fleste dage, men i landområderne, der står de meget, meget svagt over for både Taliban og Islamisk Stat. Og derfor ser vi altså også netop i de her måneder, at USA og Danmark også sender flere soldater dertil. Slet ikke i nærheden af, hvad det var for 10 år siden, men et tegn på, at man er bekymret for, at Afghanistan kunne kollapse, hvis man forlod det fuldstændigt.